Nå, skal vi se, hvad der er hernede i den her kongekrone? Okay. Fortryder du noget af årets sæson af X on the Beach? Og der vil jeg bare svare nej. Det gør jeg ikke. Jeg fortryder ikke noget. Jeg synes, det har været helt fedt at være med. Måske ikke så fedt som første gang, men sådan er det jo altid, når det er anden gang, man prøver noget, så er det jo lidt anderledes. Men jeg fortryder bestemt ikke noget. Er du blufærdig? Altså, nu er jeg jo fra Jylland og Nordjylland, så folk er måske lidt mere blufærdige der. Så jeg har det ikke godt med at vise mig nøgen, og jeg føler det lidt personligt på det punkt. Jeg føler, at hvis man skal vise sig nøgen, så er det måske lidt personligt og lidt grænseoverskridende. Så jeg er ikke blufærdig. Okay. Hvad kigger du på hos andre fyre / piger? Og jeg er jo kun til fyre, så jamen, hvad kigger jeg på? Jeg kigger på deres øjne og deres udstråling. Og ja, deres selvtillid. Så det er det. Okay. Er du til mænd eller damer? Og det har jeg lige svaret på. Jeg er til mænd. Så sådan er det bare. Hvad siger dine forældre til X on the Beach? Mine forældre, de synes, det er fedt, og de har slet ikke noget imod, at jeg gør det, så det, jeg har opbakning hjemmefra, og det er jeg rigtig glad for. Kunne du finde på at lave porno? Nej, det kunne jeg ikke. Igen, jeg er blufærdig, så det kunne jeg ikke. Jeg føler også lidt, at det der med sex og sådan noget, det er noget intimt, det er noget, man har to personer, og det er ikke noget, som jeg føler, at alle sammen de skal se. Beskriv dig selv med tre ord. Jeg er altid glad, og jeg er meget kærlig, og så er jeg rigtig flirtende. Okay. Hvad er du mest tilfreds med ved dig selv? Jeg er mest tilfreds med mine øjne, så det er sådan det. Jeg flytter altid med øjnene. Okay. Vil du lave mere reality? Nej. Jeg vil ikke lave mere reality. Det er slut for mig nu. Og det har jeg det helt fint med. Det er bare sådan, det skal være. Jeg skal ikke lave mere reality, fordi at det er sgu ikke mig mere. Nej. Jeg tror, at X on the Beast den her gang, det bliver faktisk min begravelse inden for reality. Hvor går du i byen hen? Jamen, jeg går i byen i gaden i Jomfru Ane Gade. Ja, det er det fedeste. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige mere. Hvad glæder du dig mest til, at seerne skal opleve med dig i X on the Beach? Jamen, jeg ved det ikke helt, for jeg ved jo ikke, hvordan det hele bliver klippet sammen, og jeg ved ikke, hvordan jeg kommer til at udstråle, men på et punkt har jeg været mig selv, men på et andet punkt, så føler jeg ikke rigtig, at jeg havde mig selv med i det. Så jeg frygter lidt den her sæson, faktisk. Hvorfor meldte I jer til X on the Beach? Eller skal det stå du? Okay, hvorfor meldte du dig til X on the Beach? Jeg meldte mig til X on the Beach, fordi jeg manglede spænding. Jeg manglede lidt krydderi på mit liv. Og så tænkte jeg, altså det med, at det var Brasilien, det trækker også bare op. Jeg synes, det er et fedt land at udforske. Og ja, så elsker jeg bare ikke sådan en beach. Hvor mange har du været sammen med? Altså, er det i programmet, eller er det sådan... Okay. Altså, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal svare til det, fordi jeg har faktisk ikke tal på det. Jeg er ikke typen, der tæller. Hvis du skulle ændre noget, hvad ville du så helst ændre ved dig selv? Hvis jeg skulle ændre noget, så hvad skulle det så være? Jeg tror, hvis jeg skulle ændre noget, så ville det nok være mine bryster. Jeg har små bryster, man kan se. Men små bryster kan også være fint nok. Men jeg synes bare, at store bryster er flotte. Det var så alt her fra mig, og jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Og så husk at følge med i X on the Beach, for den her sæson, den bliver sindssyg. Mwah!